Ja, men goddag og velkommen til denne lille forelæsning om intelligens i historisk perspektiv. Hvis jeg skulle gennemgå hele historien af intelligensbegrebet som sådan, skulle jeg tilbage og starte helt øh, tilbage i antikken hos de gamle græske filosofer og Aristoteles værk Anima om sjælen. Det vælger jeg af gode grunde at lade være med, og i stedet for at koncentrere mig om det, jeg ved noget om, nemlig øh, intelligens i psykometrisk forstand, altså den målbare intelligens. Her kommer en lille oversigt over, hvad forelæsningen kommer til at indeholde. Jeg prøver at grænse ind, hvad intelligens er. Jeg fortæller en lille smule om Galtons gamle laboratorium i 1800-tallets London. Jeg fortæller noget om testning af skolebørn i Frankrig i begyndelsen af 1900-tallet. Om hvordan intelligenspatienten, som vi alle sammen kender så godt nu, hvordan den dukkede op i billedet. Jeg vil sige en lille smule om, hvordan man gik fra at teste skolebørn og gik over til også at teste voksne og begyndte at bruge intelligenstest formelt i militæret. Så jeg vil jeg sige noget om Spermans G. G er en generel intelligensfaktor, som bliver fundet med en bestemt statistisk metode, og det får faktisk stor betydning for det, vi ved om intelligens på et overordnet plan. Jeg vil sige noget om Thurstones primære mentale færdighedstest. Så er der en fyr, der hedder Raymond B. Cattell, der arbejdede med, at noget øh, intelligens kunne være af mere krystalliseret øh, karakter, mere sådan et råpotentiale, og noget mere var udtryk for det, vi havde lært på et givet tidspunkt, henholdsvis flydende og krystalliseret. Og så vil jeg øh, prøve at introducere øh, resultaterne af nogle analyser fra en fyr, der hedder John Carroll, som lavede nogle meget store statistiske analyser for at prøve at afklare, hvem havde egentlig mest ret med hensyn til, hvad intelligens er. Og til sidst så vil jeg slutte ringen tilbage med Francis Galton, som måske er ved at få lidt af en renaissance igen. Men lad os uh, tage den med, med intelligensen, hvad det egentlig er for noget. Hvad er denne forelæsnings genstand? Hvad er intelligens? Der kommer et lille citat her, som stammer fra en intelligenskonference, som viser noget af den forvirring, der har været på området. Citatet siger, at, at intelligens bare blev en lyd, et ord med så mange betydninger, så til sidst betyder det ingenting. Det kunne, kunne godt være taget fra en uh, intelligenskonference for nyligt, men det er et citat af Charles Spearman fra 1927. Så allerede på det tidspunkt er man opmærksom på, at altså, alle kan jo kalde et eller andet intelligens, og det er også det, vi ser uh, nu om Derfor har jeg valgt at afgrænse det, vi snakker om i dag, til den psykometriske intelligens. Den psykometriske intelligens er evnen til at håndtere kompleksitet. Det er høj generel informationsbehandling, der fremmer logisk tænkning, problemløsning og beslutningstagen osv. Og det er det, kan man sige, overordnede resultat, man får ud af at lave intelligenstest. Så derfor kan vi starte historien her, i dette smukke gamle bibliotek, som af biblioteket i en klub i London, der hedder Atenæum. Og i den her klub, der kom en masse notabiliteter, det gør det i og for sig stadigvæk. Klubben eksisterer, eksisterer stadigvæk. Der kom folk som Charles Dickens, blandt andet Huxley, han kom her. Rudyard Kipling kom her. Charles Darwin var medlem af klubben. Også Charles Darwins halvfætter, Francis Galton, var medlem af den her klub. Og det er her, vi starter med intelligens målingens øh, historie, kan man sige. Her ser vi øh, billeder af øh, Francis Galton fra øh, bestemte perioder i, i hans liv. Han var meget ins inspireret af sin halvbror Charles Darwin's idéer, øh, fra, som de kommer til udtryk i, i 1859 i, i den kendte bog om Artens oprindelse, øh, og var interesseret i, om man kunne overføre nogle af de her principper til, til øh, det menneskelige øh, område. Så han var interesseret i at måle mennesker. Man kunne selvfølgelig måle dem på fysiologiske parametre, man kunne veje dem, se hvor tunge de var, man kunne måle hvor høje de var osv., men man kunne måske også måle noget andet. Man kunne måske måle hvor hurtigt deres hjerner var. Måske kunne man lave nogle måleredskaber, som kunne måle, øh, hvor effektivt og hurtigt enkelte individer øh, opfattede øh, omgivelserne. Galton publicerede så i 1869 øh, en bog, der hed Hereditary Genius, hvor han blandt andet prøvede at undersøge, om der var et afligt element i de her forskelle øh, blandt individer. Det han var interesseret i, det var blandt andet, hvis man nu kunne finde nogle familier, hvor der var nogle ekstraordinære individer. Hvor mange andre ekstraordinære individer ville der så være, sammenlignet med hvor mange der burde være statistisk set, hvis man ser, hvor stor er befolkningen, og hvor mange ekstraordinære? individer er der så. Så han gik i gang med at finde de her engelske familier, hvor der var et eller andet ekstraordinært individ. Og det viste sig, at der var over 330 andre ekstraordinære individer i de familier, hvor der var et ekstraordinært individ. Så de var relateret på mange forskellige måder. Det så ud som om, at der var en eller anden form for arvelighed i det med intelligensen. Og der skrev han så Hereditary Genius, og jeg er så heldig, som den bibliofile romantiker jeg er, har været det her første udgaveeksemplar eksemplar, af A Hereditary Genius, som jeg har taget med for, for hyggens skyld. Jeg elsker at, at vise eksemplaret frem også. Goldson blev tidligt opmærksom på, at hvis vi skal vide noget, så er det ikke nok at kigge på et enkelt individ og drage en konklusion. Vi er nødt til at have store mængder data, før vi kan udlede et eller andet væsentligt. Så det Galton, han gjorde, det var, at han lavede et antropometrisk laboratorium. Han udviklede selv en lang række maskiner, som kunne, op, som kunne måle menneskelige præstationer på, på en, en lang række, række områder. Og så lavede han laboratorium her, og det blev åbnet i 1885 som en del af en stor sundhedsudstilling i London. Og der var Galton så smart, og sådan er det desværre ikke så nemt at, at, at gøre længere. Folk betalte rent faktisk for at komme ind og blive testet her. De betalte et beløb, og så fik de lov at prøve alle Galtons maskiner, og så fik han resultaterne, og de fik en fin fotokopi af deres præstationer. Og den vej rundt blev der oparbejdet et kæmpestort datamateriale datamateriale, som man rent faktisk ikke havde statistiske metoder til at bearbejde, så vi skal helt op i 80'erne, faktisk 1980'erne, før vi finder ordentlig statistisk bearbejdning af nogle af de her resultater. Det fik også Galton til at begynde at udvikle statistiske metoder. Han øh, fandt blandt andet på det, der hedder korrelationskoefficienten, som var et enkelt tal, der kunne udtrykke styrken af sammenhængen mellem to. Fænomener. Det er et tal der bliver brugt eller en beregningsmetode der bliver brugt i alt moderne øh, statistik øh, nu om nuomstunder og også er fundamentet for noget af den øh, senere statistik som, som vi skal høre øh, skal høre om i dag. Galton kunne mange ting. Øh, han var ikke kun interesseret i, i den menneskelige intelligens. Han var også meteorolog og foreslog at man kunne forudsige øh, vejret på baggrund af forskel i lufttryk for eksempel. Han foreslog også at man kunne bruge fingeraftryk som en som en mulighed til til som et redskab i kriminologi. Han var opdagelsesrejsen og kortlagde dele af Sydafrika og egentlig et meget godt eksempel på, hvad der kan lade sig gøre, hvis man har en, en, en rigtig god begavelse. Han var et, et, et multitalent og på baggrund af resultaterne fra de gamle maskiner, som vi har her i laboratorium, har man kunnet rekonstruere, hvad hans intelligens nok har været og den anslås at have været omkring 200. Og, og nogle af alle de ting, han har, han har gjort her, er det egentlig et godt eksempel på, hvad der kan lade sig gøre, hvis man har øh, mentalt potentiale til det. Illustrationen, som vi ser her på denne her side, det er faktisk en af de første illustrationer af den menneskelige karakteristika, øh, og, den, og dette karakteristikas normalfordeling. Normalfordeling, det vil sige, at man har et gennemsnit, det her, hvor vi ser øh, på midten her, der ligger de fleste. Hver lille prik er observation af en observation af en englænders højde. Så der er en hel masse englænder her, som er blevet målt, hvor høje er de. Og de fleste samler sig om, omkring gennemsnittet. Og så kan vi se, at der bliver en pæn lille fordeling på hver side, hvor der bliver færre og færre, jo længere vi kommer ned mod de meget lave eller de meget høje. Det her det er en af de første fine illustrationer af øh, normalfordeling for et menneskeligt karakteristika. Den måde vi ser det illustreret på nu, er mere noget i den her stil, det er den moderne klokkekurve. Øh, hvis vi tager et resultat af en overordnet intelligensprøve, det vil blive udtrykt i IQ, og de fleste vil ligge omkring 100. Og som vi ser, så jo længere vi kommer ud mod den lave ende, og jo længere vi kommer ud mod den høje, jo færre øh, er der derude. Så de fleste de score omkring omkring øh, gennemsnittet. Og det her det er vigtigt. Det betyder også at der er individuelle forskelle. Der er nogen, der scorer lavere, og der er nogen, der scorer højere, men de fleste scorer nogenlunde lige midt imellem. Den her normalfordelingskurve er hele fundamentet for, at vi kan snakke om individuel forskel i intelligens. Og det øh, vender vi selvfølgelig lidt nærmere tilbage til. Alle de her redskaber, øh, som Galton øh, fandt frem til, de førte til en, nærmest en revolution i USA, hvor James Mac øh, McKean øh, Cattell, han begyndte at indføre nogle af de her redskaber og havde store forventninger til dem. Så havde han da nogle phd studerende som gik i gang med at lave undersøgelser på college-populationer osv., og de gav nogle frygtelig dårlige resultater. Det blev faktisk begyndelsen til, at man måtte gøre noget andet. Det viste sig senere hen, at de undersøgelser de var behæftet med en lang række øh, problemer, og det var i og for sig uretfærdigt, at man helt opgav det her paradigme på den baggrund. Men det betød blandt andet, at i Frankrig, der havde det franske skolevæsen, de var interesserede i at få en, en eller anden form for prøve, som man kunne bruge til at finde ud af, hvilke elever kunne have behov for specialundervisning i de franske skoler. Og der fik man Binet her, som vi ser øverst, til at prøve og se, om han kunne konstruere en eller anden test, som ville være god til at forudsige, hvordan folk klarede sig i folkeskolen i, i, i Frankrig. Han lavede en test. Den brugte en lang række forskellige tilgange. Det var overvejende sprogligt test. Det kunne være eksempler på, at man bad barnet om at forklare, hvad var forskellen på glas og træ for eksempel, eller man gav barnet tre forskellige ord og bad barnet om at lave en sætning med disse tre ord. Det var en succes med den her test. Der kom en anden ting ud af det også. Det var, at bene bemærkede, at det var ikke alle, der scorede svarende. Der var nogen, der scorede meget bedre, end de gjorde på det klassetrin, som de egentlig tilhørte, og der var nogen, der scorede dårligere. Det gjorde, at man indførte et nyt princip, mental alder. Og det vil sige, at det kunne være, at man gik i 4. klasse for eksempel og scorede som en i 6. klasse, så ville ens mental alder være højere end det klassegennemsnit, man normalt hører til. Nedenunder her ser vi Louis Thurman. Det var en, øh, en fyr, der blev professor på Stanford, og da gjorde han det. Han arbejdede videre i USA med binæst-test, tilføjede nogle flere items til, til testen og gjorde den brugbar også til voksenpopulationen. I anden revisionen fra 1916 sker der noget nyt. Han tager en idé op, som en tysk forsker, der hedder William Stern, havde fundet på, at man kunne lave en quotient, en intelligens Kvotienten vil være udregnet som resultatet af den mentale alder og den kronologiske alder. Så altså en kvotient en, en er resultatet af en division. Det vil sige, at her er der tale om resultatet af, at man tager den mentale alder, den præstation, man har på et givet tidspunkt, og dividerer det med det gennemsnitlige, man kan forvente på det pågældende alderstrin. Så får man noget med nogle decimaler, og derfor så ganger man det med 100, så man fik et pænt lige, lige tal. En række kognitive færdigheder kan sammenfattes i et enkelt mål, altså intelligensprocent. Her kunne man sige, at der er tale om intelligens generelt, øh, summen af øh, de enkelte delprøver, der har været. Binet han forestillede sig, at de afspejlede øh, præstationerne på delprøverne, og de var værdifulde på et givet tidspunkt i en, en given kulturel sammenhæng. Og den vej rundt øh, kunne det være, at man skulle have andre test til andre sammenhæng. Det står i modsætning til, til det der senere dukker op som generel intelligens, så her intelligens generelt kontra generel intelligens. Her ser vi Binet, et gammelt billede med nogle måleudstyr, som egentlig er, hører den tradition til der gik forud. Det er det klassiske måleudstyr, som han så erstatter med med nye typer af test. Den næste store begivenhed der sker, den sker øh, om, øh, omkring øh, begyndelsen af første verdenskrig hvor man i USA øh, sætter øh, APA's formand, APA, det er den amerikanske psykologforening, sætter ham til at prøve at komme med et bud på, hvad for nogle test kunne vi bruge, når vi rekrutterer til militæret, øh, hvad for nogle test kunne vi bruge for at sikre, at vi fik folk placeret på den rette hylde, hvad, hvem kunne være officermateriale, hvem var overhovedet ikke egnet til at, til at aftjene osv. Og der bliver udviklet en test, der hedder Army Alpha-testen, og det er faktisk en af de første gange, hvor de her test de bliver brugt systematisk i forhold til voksne mennesker, og man bruger dem i rekrutteringssammenhæng, hvor man kan bruge dem den dag i dag. Og Army Alpha-testen er baseret på det arbejde, vi kender fra stanford binet testen På billedet ser vi rekrutter billedet her fra 40'erne. Vi ser rekrutter med armen i vejret, og det, fordi de skal skrive med den arm, de har i vejret, så ved man, at de ikke er gået i gang, går i gang før tiden og snyder. Og så får de at vide, at nu går vi i gang, og så går de i gang med at, at, at løse testen. Men her kommer vi altså over og begynder at bruge intelligenstesten til voksne. En anden øh, væsentlig ting, der sker, den udspringer egentlig af Galtons traditionen Herren, vi ser øh, her, hedder Charles Spearman, og han er også interesseret i resultaterne af nogle af de her deltest. Men han opfinder en øh, metode baseret på principperne for Galtons korrelationskoefficient, der hedder faktoranalyse. Og den metode har til formål at se, om vi kan reducere mængden af data til et eller andet, de har til fælles. Det vil sige, at man laver en faktoranalyse på resultaterne fra en masse forskellige øh, intellektuelle prøver, og derudfra får man en eller anden faktor eller flere faktorer. Og det han finder ud af, det er, at man får en enkelt faktor. Hvis man har tilstrækkeligt mange kognitive test, og de er tilstrækkeligt forskellige, så kan det være ligegyldigt, om det er det samme test en ene gang, det samme, eller nogle no andre test en, en anden gang, så får man et G. Man får en faktor, som øh, viser sig at afspejle evnen til at håndtere kompleksitet. Og det er noget af det, der indgår i alle intelligenstest, uanset om de er sproglige eller de er, de er ikke sproglige og mere praktisk orienteret. Hver gang der er noget involveret, som har med kompleksitet at gøre, så betyder det noget, øh, betyder det noget her g faktoren er den primære determinant for præstationer i intelligenstest. Så er der nogle specielle faktorer. Det er noget, der gør sig gældende for den konkrete test. Men det, vi vil koncentrere os om her, det er det, det, det øverste niveau, fordi det der reelt kommer til at betyde noget. Så, så det samlede resultat afspejler den samlede mængde af G fra, fra sådan nogle test. Nederst her ser vi Arthur Jensen. Det er en amerikansk forsker af dansk oprindelse som øh, øh, arbejdede øh, konsekvent med, med de her test, og som var meget i vælten i slutningen af 60'erne, hvor han begyndte at bemærke, at der var nogle intelligensforskelle, og det kunne være, at de kunne kobles op på nogle grupper også. Og da han sagde, at disse grupper for eksempel kunne være øh, rase, øh, så er det klart, at det udløste en en, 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 mindre, en mindre ballade, øh, som han levede med hele sin karriere. Han har i 98 skrevet en bog, der hedder G-Factor, som er et af nøgleværkerne også inde på, på det her område. Her er nogle eksempler på, hvad, hvad, G handler om. G handler om præstationer, der kræver induktiv og deduktiv resonemang og abstra abstraktion. Og princippet her kan illustreres af bogstavrækken for eksempel, hvor en opgave kunne være, at hvad er det næste bogstav i rækken? En anden opgave kunne her kunne være de her øh, fire klumper af tal. Hvad for en af dem passer ikke? Du kan ikke vide det på forhånd. Du skal udlede en bagvedliggende regel, så her vil du kunne se for eksempel, at A B, C, der ligger en imellem, C, D, E, der ligger to imellem osv. Så kan du regne dig frem til, hvad det næste bogstav vil være. Det er et eksempel på noget, der kunne være G-relateret. Evnen til at håndtere kompleksitet. Så kom der andre primære mentale færdigheder. Den her tilgang er også fundet ved hjælp af faktoranalyse, men ender med en række færdigheder. I stedet for siger, at der ikke er noget overordnet G. Der er nogle eksempler på nogle af de færdigheder, der bliver testet her som man kan se indgår induktion og nogle af de analyserende og opdagende øh, elementer øh, også. Spørgsmålet ville selvfølgelig være her, og at hvis det her skulle være en, en, øh, en rigtig tilgang, så skulle de her, som, som man forestillede sig her, First Stone og senere hen øh, Shai, de skulle være uafhængige af hinanden. Det viste sig senere hen, blandt andet Hans eising øh, fra London, øh, lavede en undersøgelse, der viste, at de var ikke uafhængige. Alle de her kognitive områder er afhængige, og de deler det, vi har snakket om lige for et øjeblik siden netop G. Så kom der en anden øh, væsentlig øh, tilgang, det var Cattell, der sagde, at der var måske noget krystalliseret intelligens og noget flydende intelligens, for den flydende intelligens var ligesom råmateriale, og den krystalliserede var der, hvor man var kommet til på et givet tidspunkt. Også Cattell øh, her, ikke at forveksle med James Cattell, Raymond B. Cattell her, han siger, at de her to intelligensformer, de er i og for sig uafhængige af hinanden. Så har vi John Carroll. John Carroll gik ind for at netop afklare nogle af de her spørgsmål. Er der flere forskellige uafhængige intelligenser? Er der en krystalliseret og en flydende intelligens? Er der en g-faktor bag det hele? Og for at afgøre det, gik han i gang med nogle kæmpe store datasæt. Han samlede nogle kæmpe store datasæt sammen, og så begyndte han at analysere dem. Og resultatet af, af de her datasæt viste, at ja, der er en generel intelligensfaktor, og den ligger på det øverste hierarkiske niveau. Så bagved det hele ligger der en G-faktor, som har noget at gøre med kompleksitet og evnen til at håndtere kompleksitet. Også den krystalliserede og den flydende intelligens fandt man, men de ligger på et lavere niveau sammen med en række andre. Og længere nede i hierarkiet ligger en række andre øh, færdigheder, kan man sige, som er mere og mere specifikke, jo længere man, man kommer ned. Men Carls, øh, analyser her er ligesom fundamentet for, at vi fik en afklaring på, er der en generel intelligens? Ja, det er der. Er der en flydende krystalliseret? Ja, det er der, men de ligger længere nede, og de er afhængige af G. Alt, hvad der ligger længere nede, er afhængigt af det, der ligger længere op, og altså G. Og det er usædvanligt, at man kan lave en faktoranalyse og finde en enkelt faktor øverst. Hvis man gør det med personlighed, vil man finde flere forskellige faktorer. For eksempel, der er ikke til synligheden i hvert fald en personlighedsfaktor som sådan. Så det er det, vi ved nu. Det er det, historien har, har bragt os. Og så er vi tilbage til Francis Galton. Det I ser her på billedet er et apparatur, som jeg lige netop har købt hjem. Og det kan man blandt andet bruge til at måle det, der hedder Choice Reaction Time. Hvor lang tid tager det for, for en person at vælge mellem en række forskellige stimuli? Og det er ganske enkelt. Man kunne måle reaktionstid ved at bede personen om at sætte fingeren på den her. Og når der kommer et lille bip, så flytter man fingeren. Og så har man nøjen reaktionstid. Hvis man i stedet for beder personen om at holde fingeren her, og så først slippe den, når der er en af de fire lamper her, der lyser op, så har man kompleksitet nok til, at man rent faktisk får et mål, som giver en individuel spredning, og som har en forudsigelsesværdi i forhold til nogle af de ting, som vi også kan se forudsigelsesværdi på, når vi ser resultaterne af en IQ-test. Og på den måde kan man sige, at vi runder af, hvor vi startede, med nogle ret simple, øh, sandsemæssige redskaber til måling og intelligens. Og ud af det her er der sprunget en helt ny retning, der hedder mental kronometri, som er ved at få en, en renaissance, blandt andet på Edinburgh Universitet. Og hermed slutter vi den her øh, forelæsning.